Unicorn-poop smager godt. Må jeg smage en til? Ja. Der har jeg lige unicorn-poopen. Vil du vise en, Sofia? Det er sådan nogle guld- og lyserøde glitter-nogle, ikke? Hvad er det godt? Det er sådan nogle flotte. Unicorn-poop. Må jeg lige se en ring? De der Halloween-nogle fra Minions. Ja. Jeg tager bare lige en eller anden. Så skal du ikke kravle det herunder. Det gør vi sjældent sønne. Jeg begynder at kravle under bordet og sådan noget. We are not your ordinary family. Så er vi lige kommet hjem til min mor, hvor vi skal hygge og spise noget dejlig mad. Og ja, hun har inviteret til... hvad er det vi skal have? Krydderet. Krydderet. Så... Og her er Michelle. Så ja, det skal nok blive super hyggeligt. Stine er også kommet hjem fra London. Så det bliver bare rigtig, rigtig hyggeligt. Hej Pia. Hej. Hvad laver I? Jeg klemmer. Ja. Ej, hvor hyggeligt. Så jeg kan regne på. Ja. Det er virkelig lækkert, det kød der. Ja, så bare vent til grødretten er færdig. Jamen, Sofia snakkede så meget om sidst, du lavede den. Ja. Nej, jeg bruger ikke hvidløg. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har min hemmelighed, og der lige laver den. Okay. Jamen, det går også til at bruge den. Ja. Nå, kunne du ikke lide den sidst? Nå. Nå. Det er sjovt, skat. Du driller bare. Jeg elsker min grødret. Men Sofia snakker mere om ham. Ja. Bare rise, no promises. Kan jeg ikke lige skrue lidt op, så man kan høre hans musik her? Hvad var I ballet? Ej, det tager jeg der. Ja, hvor er æblet, Mesa? Hvor er æblet? Og er det nok sjovt på den her plade? Og vent til at begynde at åbne skabet. Ja. Jeg føler ikke, jeg må være her. Nej, jeg elsker. Jeg begynder at rave på. Ej, han lukker mig ud. Mason! Mason! Hvorfor æbler, ikke? Mason! Ej! Mason, hej skat! Hej. Ja, ja, ja. Det er min mor, hun er kok. Nej, overhovedet ikke, Madja. Det er en af de eneste retter, jeg kan nogenlunde. Åh, du er sød. Jeg synes ikke, jeg er et rart køkken. Altså, du lavede den for lidt over en uge siden til Sofia og Maria og Thomas. Og Sofia har ikke snakket om andet end din champignongrød. Nej. Det er også den eneste ret, jeg sådan, synes, jeg er rigtig god til, hvor den sådan smager noget. Ja. Det ser da mega godt ud. Ja, meget bedre. Det vil vi se frem til. Oh. Ej, du må ikke tage min telefon, skatter! Du er træt. Er det træt? Kan være, du skal sove i mad. Ja. Du vil putte dig i mad. Du vil have min telefon, skat. Thomas? Ja. Du sagde bare, du vil stå for risene. Ja. Der er rismanden. Ja. Rismanden. Så lad den lige stå der lidt. Prøv
lige at se mors mørbrad champignongryde. Det ser virkelig lækkert ud. Hvad siger I, piger? Den er mega god. Skal jeg fortælle dig noget? Ja. Der er ikke mørbrad i. Er det ikke mørbrad? Nej. Hvad er det så? Det er kalvekød. Hvad? Ja, så er det stroganoff. Lækkert. Mm. Bare fordi jeg ved, at vi ikke har nu. Ikke for stress, Michelle. Jeg glemte lige at filme, da jeg gik i gang. Jeg glemte også lige at filme, hvis men vi sidder faktisk. Og jeg sidder lige og snakker i munden på min søster. Kom her, Lise. Og mor, du kan ikke stære bananen? Oh my god, jeg skal have bananen, og kan du få den lige om lidt? Min mor elsker bananen. Men jeg sidder bare med brisa og rødvin. Okay, for bananasplitis og karamellis. Og jeg drikker bare bedste grød og Pepsi Max. Jeg elsker Pepsi Max. Mette? Ja. Åh, lige se ham. Han er så skør. Han er lækker dig. Vi er lige nået sådan et punkt, hvor vi har det mega sjovt alle sammen, og vi får en lille breeze på, så smuk Michelle er til gengæld. Virkelig flot til dig, skal jeg. Hej Michelle. Hej, Nadia. Hvad laver du? Jeg ryger. Var det god mad? Det var rigtig god mad. Dejlig is. Ja, det var dejlig is. Ej, det var virkelig også en god rødret, ikke? Jo. Hvad hedder det? Jeg tænker bare, hvad er klokken? Jeg synes godt nok, det bliver tidligt mørkt nu. Klokken 8? Ja, det er jo vanvittigt. Cirka? Mhm. Jo. Lidt er den lidt over 8? Hej, Mila! Mila, hej skal jeg. Skal vi snige kigge, hvad børnene laver? Ja, hvor er børnene? Du kan se, at børnene er hakket lige der lidt. Åh ja, du kan se børnene nu, hvor de hygger. Nå, hvor er de søde. Og Malle sidder helt alene. Sidder på iPad. Mallepigen. Hun ser ingenting. Nej. Hej, hvad laver I? Hej, jeg er her. Nå, hvor er du sød. Jeg skriver noget. Hvad skriver du? Hvad vil jeg ikke sige? Nå, det er også bare i orden, skal jeg? Og græskar. Det er også Halloween. Det er noget med Holly, det er også helt okay, skat. Tag mig! Filmer du? Hvad er mit ven her? Det var Stine powerbank. Jeg håber, den virker stadig. Ja, også mig. Ej, mor, det var altså virkelig god mad. Mor, du flot nu, det. Ej, det er altså ikke, fordi jeg sidder slappet på toppen. Det er bare, fordi jeg lige sidder og passer på Mason. Det er bare det. Mason! Ja. Åh, oh, Holly! Har I taget lidt makeup på? Nå, det er godt. Mm. Er du også salat? Og er du salat? Ja. Ej, jeg synes, han sagde, at der er salat. Der er jeg tænkte, salat. Kan du også se, skat? Talat! Den, man kan tage land. Hej, hej, Mille. Hej. Thomas, lige hej. Hej. Hej, hej. Vi skal se Danmark her. Ej, så sidder man bare med fødderne om på bordet totalt. Vi skal se Danmark her til land. Ja. Har du det kamera ret tæt på mig, Nadia? Prøv at se, Mason, når han kigger på hunden. Mason! Hvornår plejer Mason at sove? Er det her lidt tid? Jo, det er noget i tid. Du kan godt mærke, at det kommer, ikke? Hvad er det, jeg får at sige det? Slik. Slik fra London. Åh, hvor lækker. Åh, hvor er I heldige, piger. Nej,
Unicorn poop. Unicorn poop. Unicorn poop. Det ser da meget sjovt ud, hva? Øj, og ringe. Jelly rings. Og læbestift. Og læbestift. Det er bare noget. Puh. Jeg skal have lille puh. Øj. Jeg skal smage unicorn poop. Ja, det tror jeg smager godt. Vi prøver at åbne den. Det er unicorn lort. Ja. Man får smage. Unicorn poop. Unicorn poop smager godt. Må jeg smage en til? Ja. Unicorn poop. Vil du vise en, Sofia? Det er sådan nogle guld og lyserøde glitterdomme. Var det godt? Det er jo sådan en guld og lyserøde glitterdomme. Må jeg lige se en ring? De der har det vindomme. Ja. Jeg tager bare lige en eller anden. Så kan du ikke kravle det under. Det gør vi sjældent sønne. Jeg vil begynde at kravle under bordet og sådan. Hvor er det god, skat? Det Hvor er det god, skat? Det er så god. Sofia? Så er vi kommet hjem efter en super hyggelig aften hos min mor i går, så jamen, det var rigtig hyggeligt, og min mor hun var jo fantastisk til at lave mad, så det var bare dejligt. Men tak fordi I så med, og vi ses snart igen.